Så ned. Kom nu, Grav. Rundt her. Kom nu. Det er godt arbejde, det der. Kom nu, 10 gange rundt. Rest over hovedet. Sådan. Rundt om. 1. 2. 4. 3. 5. 4. Kom nu, halvvejs. 6. Kom nu. 6. Kom nu. 7. 8. 8. 9. 10. Hold 6. Kom nu, Frank, op og løb, for satan. Hold 6. Det er genialt. Kom så! Kom nu. Kom så, Anders! Kom nu, tryk igen, kom nu. Ej, her. Tryk. Kom nu, kæmpe. Kom nu, hurtigere. Kom nu, da. Ja, 1. Så bunden løb. Det går over til en øl. 3. Overhovedet her. 2. 5. Halvvejs. 3. 4. Kom nu, Anders. Kom nu. Kom nu. 8. Ingen mere. 10. Kom nu. Nu. Nej, for helvede. Kom hjem. Lad mig.